Robaxes starter egentlig, man begynder at se det i 30'erne. Da arkitekturen begyndte at blive udfordrende, både i højden og i svære bygninger, og stilaser og lifte ikke kunne nå mere. Så man ser det første gang i højhusbyggerier i New York. Hoover Dam, Mount Rushmore, Empire State Building, der begynder man at se de her måder at arbejde i reb på. Sportsklatrerne i 70'erne og op i 80'erne begyndte at raffinere det, da sportsklatrer og klatreudstyr blev mere raffineret og brugt det til tung industri. De begyndte at se en fidus i at bruge deres metode at arbejde på høje bygninger hen over vinteren, fordi så hen over sommeren, der kan de bare klatre og dyrke deres fritidsinteresser. Men i takt med, at det ligesom vokser det her, så begynder man også at finde ud af, at der begynder at ske en uheld, for der er ikke rigtig nogen regler inden for det. Og i midt 80'erne, der blev det første certifikat så stiftet, som ligesom skulle lave rammerne for, hvordan man gjorde det sikkert. Det hedder IRATA, og det er en organisation inden for erhvervsklatring. Og de laver nogle regelsæt. En af dem, det er simpelthen, at man skal arbejde i levelsystemet. Det vil sige, at man starter som level 1, når man har taget det her kursus her. Og så er man det lavest rangerende, kan man sige, inden for erhvervsklatring. Og derpå så bygger man så op hen over et år eller to, hvor bygger man timer på. Så når man har ligesom 1000 loggede timer i reb, så kan man vælge at så gå op til en level 2. Og det er helt op til en selv, om man er klar til det. Når man så har taget level 2, så kan man så igen bygge sig op til en level 3, som indgår som supervisor. Og det er ham, der ligesom står for sikkerheden.